sammen og velkommen til denne video, som i dag bliver mine oktoberfavoritter. Ja, det er egentlig bare det, det bliver nu november, og der er kun en måned præcis i dag til 1. december, og julen begynder, og min julekalender begynder, fordi at der kommer julekalender i år. Så det kan I godt være klar til, at jeg har forberedt det hele. Altså, hvad for en video jeg ligesom skal uploade og sådan noget, så ja. Jeg vil bare komme i gang med mine oktoberfavoritter. Og vi starter som altid med beautyfavoritter. Og den eneste sådan make-up ting, jeg har haft med, det er, at den her foundation, den er mega sådan gross lige nu, for jeg ved ikke, hvad der sker. Hver gang jeg lukker den, så siger det bare swoop, og så er der foundation overalt. Men det er Maybelline's Dream Well Nude Foundation. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg har haft den med før. Men jeg har i hvert fald brugt den rigtig, rigtig meget i den her måned, oktober måned, fordi at jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg gik fra den. Den er bare sådan, den er virkelig, virkelig let at blende ud, og den ligger rigtig godt på huden, og den holder hele dagen, og den er bare, altså, en sindssygt god foundation, synes jeg. Så hvis at man er travlt om morgenen eller sådan noget, eller bare travlt, eller hader bare at bruge lang tid på at blende sin foundation ind i huden, så er den mere god, og ja, det vil altid gøre, at ens foundation hurtigt til at blende ind. Næste ting, ved jeg ikke, det er jo, det er jo også beauty. Det er en shampoo og en balsam, og jeg viser jer det i min London haul. Det er, hvad hedder det? De her to fra Soap & Glory. Glad Hair Day. Men det er bare deres Daily Super Shampoo og deres Daily Shine, Amazing Daily Shine conditioner. Og det er virkelig, virkelig godt, og det, altså jeg ved ikke, det dufter sindssygt godt, og jeg elsker, hvad hedder det, shampooen. Shampooen den er lyserød, og conditioneren den er gul. Det er virkelig, virkelig flot. Og altså det gør bare et eller andet sindssygt godt for mit hår, synes jeg. Og mit hår det er ikke sådan flat dagen efter. Jeg ved det ikke. Det er bare rigtig, rigtig godt, det her shampoo og balsam. Så har jeg en nylak fjerner med, som min søster havde købt til mig, da hun var i på Kreta, fordi det var hun i efterårsferien, da jeg var i London. Og der købte hun, hun købte sådan en pose, sådan en gavepose til mig med en masse sådan søde små ting i og sådan noget. Og en af tingene, det var lige en nylakfjerner. Og jeg ved selvfølgelig ikke, om man kan købe den her i Danmark, men det er bare en nylakfjerner, og den hedder, jeg ved ikke, det står på græsk. Og den er bare så god, en nylakfjerner, den, altså nej, ikke en nylakfjerner, en nylak, den rører bare ind det samme, og man skal ikke sidde sådan virkelig, virkelig lang tid, men nu glæder jeg mig til at prøve for, at få det her af, fordi jeg har sådan glimmernejlagt på lige nu, og det plejer at være så irriterende for en. Så har jeg en øjenvipbukker med, som er denne her fra, jeg har lige vil sige det, Shu Uemura. Den er bare så god, den er sådan lidt dyr af en øjenvipbukker at være. Jeg købte den inde på Amazons, sådan UK's Amazon hjemmeside, og kan sidde 150 mener, det var der omkring. Men bare mega, mega god. Jeg har hørt så meget om den, og så mange YouTubere snakker om den og sådan noget. Og den er alt, hvad hedder det, hypen værd. Det er som om, den er, altså sådan, det der er sådan en forskel på, det er, at den er ikke sådan, sådan død, når man trykker. Man føler ikke, at det er ligesom en saks, man bare putter på. Den er sådan meget hård, men sådan tryk. Der er meget sådan modstand, hvis I forstår, hvad jeg mener. Næste favorit, og sidste beauty favorit, det er denne her parfume fra Lancôme. Det var faktisk, min mor har haft den i nogle år. Men hun synes, altså, hun synes, den duftede sindssygt godt herinde. Det er forskelligt, hvordan parfume dufter fra person til person. Så jeg fik den af mor, og den hedder, jeg ved det ikke, det er vel fransk. Poeme, nej, jeg ved ikke. Man siger ikke alle de her bukserne på fransk. Jeg er ingen anelse om, hvordan man siger det her. P-O-E-M-E. Men den dufter bare så godt. Den har sådan en meget sådan varm duft, ikke sådan frisk. Som, altså, det, jeg ved ikke, den passer bare rigtig godt her til vinter og efterår og sådan noget. Og så synes jeg også, den er ret flot sådan i farven og sådan noget. Den sidste favorit i den her måned, det har været det her chai te fra Pickwick. Er det så, man siger det? Pickwick. Det smager bare sindssygt godt. De ser sådan her ud, og ja, jeg elsker bare te. Især her, når det er koldt og sådan noget, jeg drikker te hver dag cirka. Og det er bare deres spicy chai. Og jeg kan rigtig godt prøve den med vanilje. Den tror jeg smager sindssygt godt. Oh, chai og vanilje. Men den her smager også bare rigtig, rigtig godt. Men der skal lige sådan honning i, ellers så kan jeg ikke så godt. Eller så synes jeg ikke, det smager så mega meget. Det ved jeg ikke. Det kan man nok lidt an på, hvad man er til. Honning i, der smager det sindssygt godt. Det var faktisk alle mine favoritter for oktober måned. Ja, der var faktisk ikke så mange, men det plejer der aldrig rigtig at være. Men det er sådan, at der skal komme sådan nye favoritter hver måned, og jeg ikke sådan køber særlig meget sådan om måneden, synes jeg ikke. Nej. Som sagt, det var alle mine favoritter den her måned, og jeg håber rigtig meget, at I kan lide den her video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!